Her har vi en lineær funktion, f af x, lige med ax plus b. Og det eneste, vi ved om den her funktion, det er, at vi kender to punkter på grafen. Og det ene punkt, det har koordinaterne 2,4, og det andet punkt har koordinaterne 4,7. Og nu vil vi se på, hvordan vi ud fra de to oplysninger kan finde frem til konstanterne a og b i regneforskriften. Og vi vil prøve at bruge metoden fra to ligninger med to ubekendte. Allerførst skal vi jo se, jamen, at punktet 2,4 ligger på grafen. Det må jo betyde, at når vi sætter x lig med 2 ind i regneforskriften her, så må vi få 4 ud af det. Og på samme måde med det andet punkt, hvis vi sætter x lig med 4 ind i regneforskriften, så får vi 7 ud af det. Det kan vi lige prøve at skrive. Så f af 2, sætter vi det ind i regneforskriften, så der er a gange med x, og x er jo nu 2, plus b, og det ved vi, at det skal give 4, fordi punktet 2,4 ligger på grafen. Og på samme måde med det andet punkt, hvis jeg sætter x lige med 4 ind i regneforskriften, så står der altså, at a gange med 4 plus b skal give 7. Og nu har jeg faktisk et ligningssystem her. Der er nemlig to ligninger med to ubekendte. Og de ubekendte, det er a og b. Jeg kan prøve at skrive det lidt mere tydeligt. A gange 2, det skriver vi som regel som 2a, plus b er lige med 4. Og a gange 4, det kan jeg skrive som 4a, og så plus b og lige med 7. Så vil jeg isolere b i den øverste ligning. Fordi det er jo sådan set sådan, vi ofte løser to ligninger med to ubekendte. I hvert fald når vi bruger metoden, der hedder substitutionsmetoden, så isolerer vi en af de ubekendte i en af ligningerne. Og jeg har altså valgt at isolere b. Så skal jeg have b til at stå alene, så bliver b lige med, hvis jeg nu trækker 2a fra på begge sider, så står der, at b er lig med 4 minus 2a. Og så har jeg her et udtryk for b, og det kan jeg sætte ind i den anden ligning på b's plads. Så nu tager jeg fat i den anden ligning, 4a plus b, men i stedet for b skriver jeg nu det, som b også er lig med, nemlig 4 minus 2a er lig med 7. Og så har jeg en ligning, hvor der kun er én ubekendt, nemlig a. Så den kan jeg jo bare løse. Jeg starter med at reducere. På venstre side står der 4a minus 2a. Det er 2a. Plus 4 lige med 7. Så trækker jeg 4 fra på begge sider. Så står der 2a er lige med 3. Og hvis jeg så dividerer med 2 på begge sider, så har jeg, at a er lige med 1,5. Så nu har jeg altså fundet den første af konstanterne i regneforskriften. Og for nu at finde b, jamen så tager jeg den her værdi af a og sætter ind heroppe i udtrykket for b. Så jeg får altså, at b er lige med 4 minus 2 gange a, og nu har jeg jo fundet, at a var 1,5. Og 2 gange 1,5, det er 3, og 4 minus 3, det er 1. Så nu ved jeg altså, at a er 1,5 og b er 1. Så jeg har altså fundet regneforskriften for den lineære funktion. Og det her, det var jo et konkret eksempel med nogle konkrete tal for de to punkter, de to kendte punkter på grafen. Og det næste, vi vil prøve, det er, at i stedet for at regne på de konkrete tal, 2,4 og 4,7, så vil vi generalisere og se på, jamen, kan vi gennemføre de her beregninger på samme måde, hvor vi bare regner på x2, y2 og x1, y1 i stedet for 4,7 og 2,4. Vi kigger igen på en lineær funktion, f af x lige med ax plus b.
Og vi kigger på to punkter, der ligger på grafen for den her lineære funktion. Men nu kigger vi på, at de to punkter bliver repræsenteret sådan helt generelt ved koordinaterne x1, y1 henholdsvis x2, y2. Så vi har lige hævet os lidt op og har generaliseret lidt. Og det vi gerne vil, det er, at vi vil gerne nå frem til en formel for a og eventuelt også en formel for b, udtrykt ved koordinaterne for de to kendte punkter her. Og I har sikkert allerede set formlen for at beregne a ud fra to punkter på grafen. Det er den her, som jeg lige har hævet ned. Og den vil vi faktisk gerne bevise, kan vi godt sige. Og vi vil bruge den samme teknik, som vi brugte før på de konkrete taleksempel. Ligesom før, så resonerer vi, at x1, y1 ligger på grafen for funktionen. Det må jo betyde, at hvis jeg sætter x lige med x1 ind i regneforskriften, ja, så kommer der y1 ud af det. Og på samme måde med det andet punkt, hvis man sætter x2 ind i regneforskriften her, jamen så må det give y2. Så det skriver vi lige. F af x1 er lige med a gange x1 plus b, og det skal give y1. Og hvis vi sætter x2 ind, a gange x2 plus b, ja, så skal det give y2. Og så har vi jo faktisk et ligningssystem her med to ligninger og to ubekendte. Det er måske lidt sværere at se end lige før, fordi nu synes man jo, at de alle sammen er ubekendte her. Der er jo også nogle x1 og x2 og y1 og y2, som vi ikke kender. Og det er på sin vis rigtigt, men x1 og y1 og x2 og y2 repræsenterer nogle kendte tal. Så de eneste rigtig ubekendte, det er altså a og b. Jeg prøver lige at skrive det lidt anderledes. A gange x1 kan jeg jo skrive som x1 gange a plus b er lige med y1. Og a gange x2, det skriver jeg som x2 gange a plus b er lige med y2. Og ligesom før, så isolerer jeg b i den øverste ligning. Så jeg trækker altså x1 gange a fra på begge sider. Så står der, at b er lige med y1 minus x1 gange a. Så nu har jeg altså et udtryk for b, og det indsætter jeg i den nederste ligning. Og så står der x2 gange a plus b, men nu er b jo skrevet som y1 minus x1 gange a, og det er lige med y2. Sådan, så nu har jeg altså elimineret b, kan vi sige. B optræder ikke i den her ligning, og jeg vil gerne isolere a. Jeg flytter y1 over på den anden side, det vil sige, at jeg trækker y1 fra på begge sider af lighedstegnet. Så står der, at x2 gange a minus x1 gange a er lige med y2 minus y1. Og for at isolere a, så skal jeg nu sætte a uden for en parentes. Og jeg kan se, at a optræder jo som faktor både i det første og i det andet led. Så kan jeg sætte den uden for parentes. Og i parentesen kommer der til at stå x2 minus x1 gange a er lige med y2 minus y1. Det her med at sætte uden for parentes, det kan godt være lidt svært de første par gange, man gør det. Måske kan man indse, hvis vi nu prøver at gange a ind i parentesen, altså så står der a gange x2, det er jo præcis det, der står heroppe. Og så står der a gange x1, eller rettere sagt minus x1 gange a, og det er jo præcis det, der står her. Så den her venstre side er altså præcis det samme som den her venstre side. Det er bare skrevet på en anden måde. Og
Det sidste, vi mangler for at isolere a, ja, det er jo at dividere med parentesen x2 minus x1. Fordi her står jo, at a bliver ganget med den her parentes. Så for at isolere a, så skal vi dividere med parentesen. Så det skriver jeg lige. X2 minus x1 gange a. Vi tager det lige lidt langsomt. Og så dividerer vi med x2 minus x1. Og vi dividerer på den anden side også. Y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Sådan. Og så er det tydeligt, at heroppe der ganger vi med parentesen, og vi dividerer med parentesen, så de går ud. Tilbage står der a. Og på højre side, der er den nederste parentes sådan set overflødig, så der står bare, at a er lige med y2 minus y1, divideret med x2 minus x1. Og det er jo lige præcis den formel, som vi gerne ville have frem. Så nu er vi glade. Og så kan man sige, jamen hvad så med b? Jamen b har vi jo sådan set heroppe, så når vi først har regnet a ud, ja, så kan vi indsætte i den her formel for b og få beregnet den. Fordi vi kender jo x1 og y1, og vi har lige beregnet a. Så det var sådan set et bevis for a-formlen i lineære funktioner, og bevisteknikken har udnyttet at løse to ligninger med to ubekendte. Vi har set på, hvordan man kan bevise a-formlen for en lineær funktion ved at indsætte de to kendte punkter i regneforskriften. Så opstår der nemlig to ligninger med to ubekendte, og de ubekendte er a og b. Og så kan man løse ligningssystemet ved substitutionsmetoden.